Mit navn er Rokvi, og i dag der vil jeg tale om at søge det perfekte. For det er meget nemt at blive viklet ind i selvkritik. Og tænke, jeg er ikke god nok. Hvorfor er jeg utilstrækkelig? Hvorfor er der ikke flere, der køber mine hypnoseshows? Hvorfor er jeg ikke YouTube-berømt endnu? Du troede måske, at du på nuværende tidspunkt ville være rig og berømt og have et stort hus, en familie, en fed bil, have swimmingpool og måske en helikopter, en yacht. Måske det sidste, det er kun mig. Men måske du troede, at du ville være et andet sted, end du er. Måske kigger du bare på andre folks sociale medier, Instagram, Facebook, og føler ikke helt, at du måler op med. Det kan også være, at du er YouTuber og ser andre YouTubere med 13.000, 40.000, 300.000 subscribers og tænker, det kan jeg sgu da ikke. Tro ikke på den tanke, jeg gentager. Tro ikke på den tanke. Der er ingen, som er perfekt. Perfekt er en illusion. Lad os antage, at du gør noget perfekt. Hvordan vil du så udvikle det? Hvordan vil du forbedre det til næste gang? Ja, det kan du ikke, fordi det er jo perfekt. Men hvis historien har vist os noget, så er det, at selvom der er noget, der historisk set er det bedste, er perfekt for tiden, så findes der også noget, der er bedre altid. Vi kan altid udvikle os. Det er det, mennesket kan. Der er ikke noget, der er perfekt. Du er ikke perfekt. Der er ingen, der er perfekte, og det er også okay. Det kræves ikke af nogen. Det forventes ikke af nogen. Det handler ikke om perfektion. Det handler ikke om at gøre det perfekt. Det handler om intentionen. Om at ville udvikle sig. Om at være åben til forandring og forbedring. Så lad mig garantere dig en ting. Du bliver ikke den perfekte far eller mor, eller søn eller datter. Du bliver ikke den perfekte ven eller kæreste. Men igen, det har ikke noget med perfektion at gøre, men intention. Det er faktisk fantastisk, fordi det betyder, at vi har uendelige muligheder til at forandre os, til at forbedre os, til nye ting, til udvikling. Hvorimod en, der føler, han eller hun er perfekt, de har ikke nogen grund til nogensinde at forandre sig, eller udvikle sig, eller forbedre sig, fordi i deres verden er de jo perfekt, som de skal være. Aldrig nogen grund til at gøre noget som helst anderledes nogensinde, fordi de er jo perfekt. Og det er farligt. Forestil dig, at du finder en magisk lampe og gnider på den, og ud kommer der en magisk ånd. Og giver dig, alle dine ønsker bliver opfyldt. Sådan der. Alle mål, du nogensinde har haft, bliver nået. Alle drømme, alle, alt, det får du. Hvor lang tid tror du, der går, før du får et nyt mål? Før du finder noget nyt at stræbe efter? Hvad vil der ellers ske? Nu har du alting. Alt, du nogensinde har drømt om. Hvad så? Nu er målene nået. Mennesket er jo bygget sådan, at vi har behov for noget at stræbe efter. Så derfor vil vi helt naturligt finde noget nyt og lave et nyt mål. En ny ting. Nye projekter. Selv når vi når det, vi troede en gang i vores forestilling ville være perfekt, så har vi nye drømme, nye idéer og nye mål. Så det handler for mig aldrig om målet. Det handler for mig, og det burde også handle for dig om rejsen hen imod målet. Nyd alle dele hele vejen igennem. Så hver gang du er ved at give op, hver gang du er ved at tænke, ja, det her kan jeg ikke mere, eller jeg er ikke lige så god som de andre, eller det tager for lang tid for mig, så træd et stort fedt skridt tilbage. Og tag lige en dyb indånding. Og så husk på, hvorfor det er, du gør det, du gør. Husk på, hvad du har lært undervejs. Hvad har været gode og dårlige ting. Hvad har gjort det værd at gøre det. For hvis du fokuserer på alle de gode ting, så er de negative ting ikke lige så negative. Og det kan jeg tillade mig at sige, fordi jeg har ramt ind i en svær periode i mit liv. Grunden til, at jeg lige pludselig har en masse tid til at filme YouTube-videoer, er faktisk en trist årsag. Jeg har mistet mit kliniklokale. Det vil sige, at jeg har ikke længere noget kontor. Jeg har ikke nogen fast indkomst i form af klienter, der ellers kom dagligt. Jeg bliver nødt til at lave hjemmebehandling og rejse Danmark tynd for. Og jeg har pludselig en masse udgifter forbundet med arbejdet. Jeg ramte en svær periode i mit liv.
og jeg er blevet nødt til at tage et stort fedt skridt tilbage og huske på, hvorfor er det egentlig, jeg gør det? Hvorfor er det, jeg hjælper folk? Hvorfor er det, jeg underholder folk? Er det for min skyld? Ja, det er for min skyld. Er det for andres skyld? Ja, det er for andres skyld. Hjælper jeg både andre og mig selv ved at gøre det, jeg ønsker, det jeg drømmer om? Ja, det har det vist sig. Så jeg bliver nødt til at tænke på alle de gode ting, som de her 6 år som selvstændig har bragt med sig. Selvom jeg rammer ind i en svær periode. Selvom at jeg nu står på bar bund. Selvom alle de her ting, så bliver jeg nødt til at fokusere på det gode. For der kommer en masse nederlag, der kommer en masse fejltrin, der kommer en masse øveperioder. Og det gør der for alle. Men der er det, man bliver nødt til at huske på. Hvad fanden er det, jeg laver? Er det det værd? Gør jeg det rigtige? Har jeg behov for det perfekt? Og egentlig i virkeligheden alt, hvad jeg har sagt de sidste par minutter. Da jeg prøvede at gøre alt det her perfekt, så fejlede jeg. Indtil det ligesom gik op for mig, at konceptet perfekt er en illusion. Og når man stræber efter en illusion, så fanger man den aldrig. Og du kan læne dig trygt tilbage og vide, at alle, der stræber efter at være perfekt, og gøre de perfekte ting, og få de perfekte tøj, de fejler alligevel. For ugen efter, så er det ikke længere perfekt, så bliver det opfattet som noget andet, eller last year. Det perfekte er aldrig perfekt. Og hvis det var perfekt, så ville du ikke opnå det. Du burde i hvert fald ikke ønske at opnå det, fordi du kan blive et røvhul, eller gå i stå i dit liv. Og hele den passion, du før havde, og alle de drømme. Jeg skal nok en dag få et kontor, og dermed også et studie, så jeg ikke behøver at satse på, at den her skov er ledig og stille. Og alle udfordringer skal tages med et smil. Desværre er jeg ikke lige så god til at gøre det off-cam, som jeg er on-cam. Og nu har jeg taget en ærlig approach, så jeg synes lige så godt, jeg kan være ærlig at sige det. Som altid smør det min glædeshjul og motiverer mig af helvedes til, at du har valgt at bruge en kort tid i selskab med mig. Derudover så vil jeg huske dig på, at trykke på like-knappen, det synes YouTube godt om. Det synes mine endorfiner i hjernen godt om. Hvis du ikke har subscribet endnu, så er du langsom. Så kan du lige trykke på subscribe-knappen. Hvis du rent faktisk vil se det, jeg laver, så gør som Mr. E-Crafter siger, og tryk på den bell der. Og ellers så vil jeg bare traditionen tro slutte så random, som jeg kan. Og du får lidt random guf fra Rockvi-katalogets øverste sektion. Og det bliver puk, flug, flugt. Og denne her gang, nu går jeg sådan her. Det er en sej gang. Jeg ved godt, det er samme sted, det er præcis samme afslutning som sidst, men det er også okay, det går en sej gang. Og den her gang, så har jeg ikke så nøje over, at mit kamera bliver taget, fordi jeg kan bare vende mig om. Når som helst at se, at det stadig er der, men nu sagde jeg det, så nu er tanken i hovedet på mig, og så nu har jeg nøje på. Og det er der stadig. Nu går jeg tilbage, selvfølgelig går jeg ikke væk fra mit kamera, det er selvfølgelig ikke. Nogen afslutter sådan, jeg ved ikke, hvad jeg laver, men nu skal jeg tilbage hen med kameraet. Det er jo selvfølgelig også. Ser du stadig med? God stil.